Jeg er så confident, at hvis ikke jeg får et win i dag, ligesom jeg gør hver gang jeg er et game up Fall Guys, så hopper jeg ud i sneen, der er snestorm i Jørgen i dag. Jeg har sværger, altså sådan en lækker undertrøje på, der bare lidt dækker pepperoni nips, og så hopper jeg ud i sneen, hvis ikke jeg får et win i dag. For jeg ved, jeg får et win i dag. Baby! Extreme Solo Show! Hvor extreme kan det være? Jeg hedder Extreme til mellemnavn. Bjarp! Så det er noget med, hvis man ryger ud over banen, så er man bare ude med det samme. Så det er sådan utilgiveligt, åbenbart. Så hvis man ikke... Altså, hvis man ryger ud over, så respawner man ikke. Så er man bare GG. Så er man bare dead. Åh, nej. Ikke den her. Jeg hader den her sexgøn her. Der er jo ikke plads på den, mand. Så mange der bare... Alle sammen jumper op. Ja, ja, det, jeg skulle have løbet den anden vej. Jeg er på den! Jeg er på den, som i... Ah, okay. Jeg har stadig muligheden. 2 sekunder. 1 sekund. Boom! What? Den her med extreme rules, det er jo nuts. Fordi at der er jo virkelig mange måder, man kan ryge ud over den her bane på. Især mig, hvis man hedder Johnny. Fordi jeg er virkelig god til at ryge ud over den bane her. Jeg er den nærmeste verdensmester. Jeg laver ikke andet. Okay, men lad os sørge for, at vi ikke ryger ud over så. Faktisk fræk nok det her. Jeg er rigtig godt med her. Så skal vi bare lige ind i rutsjebanen. Ja. Okay, jeg skal ikke prøve at lilypad jump. Når jeg kommer derhen, fordi at lillipad jump i slutningen, er der jo en risiko for, at man rent faktisk ryger uden for banen. Så det gør vi ikke. Vi tager den sikre vej, og ikke lillipad vejen. Fordi prøv at se, der er 36, der qualify. Og jeg mener, vi var 38 tilbage, så vi har overhovedet ikke travlt. Vi skal bare sørge for, at vi ikke ryger ud over banen. Vi har masser af tid til at qualify. Masser af tid. Så nu... Ved du hvad? Denne gang, vi lader de andre få en chance. Løb med jer. Vi starter sidst her. Jeg er skide ligeglad. I gør bare jeres ting. Løb bare. Right. Skal jeg hoppe tilbage igen? Så nu... Jeg kan allerede mærke nu, at det her det bliver en kold omgang. Nej, lige hvad jeg havde brug for. 100%. Lige hvad jeg havde brug for faktisk. Det var lige nøjagtigt den her, jeg havde brug for. Helt sikkert, det er slet ikke triggeret over. Det giver mening, at jeg lige får den her bane af Fall Guys guderne. Det giver så meget mening. Men jeg kan lide det. Okay, vi er ikke ude i det mindste. Vi er ikke faldet ud over. Vi er stadigvæk in this. Så længe vi ikke falder ud over, Johnny. Prøv at se, 51 qualifier. Hvis der er noget, vi ikke har, så er det travlt. Vi skal bare igennem banen, så går vi mere eller mindre videre. Fordi der er så mange, der bliver eliminated, fordi man ikke respawner, okay? Okay, Johnny. Altid den sikre vej. Det må så være den her vej. Ikke noget med at hoppe ud over på den ene eller anden måde. Den her vej, det er Fino. Det er Fino Bambino. Hvad var det, jeg døde til sidste gang? Det var den der. Den der satan deroppe, der sådan kører fra side til side. Okay, så hvordan? What? Der er både rhinos og vifter, og så er der den der ting der. Den skal vi lige time. Hvornår kommer den? Hvornår kommer den? Den er der. Vi hopper lige op i den. Giver mening. Nice, vi videre! Det er sygt det her. Og her igen, vi skal ikke gå efter lilypad, fordi at så... Vi skal bare ind i rutsjebanen. Det er det nemmeste, så er vi sikre på at komme i mål. Det er så vigtigt det her. Jeg glider som en lille pølse ned igennem kummen. Ind i mål. Det er faktisk rigtig lækkert. Det er rigtig, rigtig lækkert. Ej, prøv at se ham der. Ud. No respawning. Ud. Ud med ham. No respawning. Ham der. Ud med ham. No respawning. Her er vi Stuart Stardust. Han er så shook, han er så skræmt. Med hans lille valdiller, der stikker ud af numsen ham. Han vil slet ikke prøve. Han siger, no thank you, ved du hvad? Jeg har slet ikke lyst til at prøve at qualify. Det er det, han siger. Han har så bare misforstået, at der er tid på, der er timer på, så han ryger også ud nu. Sygt, efter første bane er halvdelen af gamet eliminated. Vi går fra 60 til hvad? 29? Ah, okay, han 52. Okay, det er vildt, det her. Extreme rules. Det er rimelig sindssygt. Jeg ved, hvorfor en bane finalen er. Er det sådan en traditionel finale, eller... Det må det næsten være, ikke? Lad os se, hvad det her er. Speed slider. Kan man overhovedet ryge ud over i den? Nej, vel? Ja, det kan man godt, hvis man virkelig prøver. Men ellers... Hvad? Okay, den virker ikke særlig extreme. Det kan selvfølgelig være, at de har lavet banen lidt om. Det skal jeg da ikke kunne sige. Åh gud, det håber jeg ikke, de har. Så går jeg ned. Hvis der kommer sådan en eller anden vifte, jeg ikke har set før, der bare sådan blower mig helvede til, det vil være totalt downeren.
Nå, så vi er 29. Hvor mange qualifier? 27? 24. Okay, så de fleste går videre. Det giver god mening. Så lad os få vores glider på her. Vi slider bare ind dem DM's. Sådan der. Rigtig lækkert. Hop op her. Glider. Okay. Så vi skal nok gå. Det skal nok gå. Vi skal nok komme i en finale. Det kan jeg bare mærke. Vi er ikke travlt. Vi skal bare sørge for ikke at dø. Det er det vigtigste. Do not fall ud over. Basically, ligesom titlen siger, Fall Guys, det er det modsatte, man skal gøre. Lad være med at falde. Vi skal nok... okay, vi skal lige passe på, at vi ikke laver noget dumt her. Ja, vi går ikke op i midten. Vi skal ikke risikere noget. Vi går bare ind her. Rigtig lækkert, rigtig lækkert. Rigtig lækkert. Rigtig lækkert. Rigtig lækkert. Ja, det er faktisk ikke helt dumt, det her. Easy qual. Easy qual. Qualified. No issue. Okay, det er gag nok. Det er gag nok, at alle 24 qualified. Altså, der var ikke en, der faldt ud over. Vi var 29, der var kun 24, der qualified. Alle 24 gik videre. Der var ikke meget extreme. Oh nej, den her. Det her, det er extreme. Skyline Stumble X. Det her, de der, lige præcis det billede der. De der sexgynger der. Jeg ryger altid ud til dem. Jeg tror ikke, jeg har prøvet ikke at ryge ud til dem sådan 2-3 gange. Det her, det er extreme banen over dem alle. Vi er 24. Jeg tror, vi ender med at være 3, når den her bane er færdig. Jeg hader den her bane. Ej, men den er super amhjertig, den bane her. Ingen respawning i den her bane. Are you kidding me? Spørgsmålet er, om vi skal sådan bare lade være med... Altså, virkelig tage den slow. Skildpadde slow. Som i quick, slow, fox. Som i vild med dans. Som i... Jeg har lige taget en sovemedicin. Som i ældreplejen. Som i... I ved, hvad jeg snakker om. Hvad fanden sker der her? Hvad sker der? Hvad sker der her? Hvordan gør man det? Ja, så kommer Saturn og Jupiter! Det er pisspil! Jeg magter ikke ud i det sne der. Party promenade. Hvad fanden er det her for noget? Jeg kender læbepomade, men party promenade pomade. Hvad fanden er det her for noget? Nå, det var sgu da den, jeg startede videoen med. Er det ikke det? Den, jeg startede videoen med. Hvor jeg kom ind med 1 sekund tilbage, eller sådan et eller andet helt gang. Skal vi gøre det igen? Er det en redo? Er det en retry på den? Jeg tror, det var 0,1 sekund tilbage, faktisk. Det var helt latterligt heldigt. Okay. Så vi har ikke specielt travlt. Vi har sådan en rimelig god tid. Det værste, der kunne ske, det er bare, at vi falder ud over. Så stop lige med det, Johnny. For eksempel her. Lad være med ragdoll her, så er det over, hvis du gør det. Hvis du ragdoller sådan et sted der, så er det over. Okay, vi er rigtig godt med her. Så kommer vi til de her gokkebader vandballoner, eller hvad det er. Det er sådan lidt Splatoon over det her. Kender I det spil? Det er faktisk ret meget spil. Det er rigtig godt spil. Falder ned her. Slider. Lækkert. Ind i røret. Lille blowjob her på røret. Suger mig lige ind. Lækkert. Videre. Oh, nej. Jeg løber udenom. Jeg gider ikke engang. Prøv. Jeg løber bare udenom den her gang. Jeg gider ikke. Hvordan gør man? Hvordan fanden gør man? Hvordan skubber man den der? Jeg forstår ikke, hvordan gør man? Hvordan skubber man det lort der, mand? Hvordan gør man? Hvorfor skubber den ikke? Okay, jeg ved ikke, hvad det der var. Men det var lort. Vi er videre i hvert fald. Vi er videre. Ej, der er en sekskyng der. Skal man ramme den, eller hvad? Skal man ramme sekskyngen? Nej, skal man ikke. Jeg er videre. Jeg er liv. Okay, we are all good her. Ja. Jeg løber op på røret. Ja. Ej, det er faktisk lækkert det her. Det er faktisk lækkert. Jeg er med. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Hvad er det her for en lortebane? Kom bare. Så dem kan man ikke rykke ved at gå ind i dem. De rykker bare automatisk en gang imellem. Okay, helt sikkert. Så vi er blandt de første, men det var... Altså, gameplayet, jeg viste der, det var lidt noget... Oh, snap! Så har vi en tidlig finale her. Semifinalen, som jeg plejer at kalde den. Hoverboard Heroes. Der er så mange, der bliver eliminated. Den her, det er engang en extreme bane. Det er bare en standard hoverboard bane, hvor jeg ved ikke, hvor mange bliver eliminated. Så efter første bane var vi sådan 25 eller sådan noget tilbage. Efter den her er vi 5 tilbage eller sådan noget. Det er sådan helt åndssvagt, så svært de her hoverboard baner er. Folk, de bliver bare eliminated på stribe i de her baner. Og han har en mullet ham der ved siden af mig. Det er ret sejt. Kom igen. Eller en vikingforsyre. Whatever. Det er sejt. Jeg skal lige passe på den her laser. Jo. Jeg kan ikke se en skid, men jeg er videre. Det er det vigtigste. Okay, vi står godt nok bare oven i hinanden her. Au. Jeg skal løbe under den der laser. Oj, vi står som sild i en tynde her. Nu skal jeg bare ikke ramme sig de der buttplugs, de skyder med. Okay. Så jeg lader de andre tank dem. Hvis der kommer en beskidt brugt buttplug med rugbrødskerner i. Se der, jeg lader de andre tank dem. Hvor er det vigtigt. Tænker dem for mig, det er vigtigt. Okay, hvad er det, man skal her?
Jeg har lige fattet, hvad er det, man skal her? Jeg forstår ikke, hvad skal jeg? Hvad skal jeg? Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Så jeg skal igennem her, samtidig med, at der er en laser, okay? Ja, helt sikkert. Jeg hopper. Fuck det op! Det skal dog lige siges, at det er så svært det her, at hvis man vinder, så får man også double rewards. Fordi det er dobbelt så svært. Hvem fanden har startet den der sad violin? Jeg tuder jo ikke. Jeg siger det bare, som det er. Jeg siger det bare, stop med det violinpis. Jeg laver ingen undskyldninger. Jeg siger bare, at man får 2 kroner, hvis man vinder, fordi det er dobbelt så svært, som det dobbelt så meget plejer at være svært. Jeg ved ikke. This one, okay. This one. This one, kan man overhovedet ryge? Nå ja, okay, det kan man godt. Man kan godt ryge ud over den her. Okay, helt sikkert. Det var den, hvor jeg var lidt for kæp i sidste gang, og jeg hoppede tilbage og så dræbte mig selv. Ej, jeg skal simpelthen ikke hoppe med alle dem der. Vi ender jo med at skubbe hinanden ud over, fordi vi er så mange, der bare står oven i hinanden. Åh, det var sygt jump, han lavede ham der. Ej, okay, det var faktisk ikke ret langt. Det kunne man faktisk sagtens gøre. Så det her, det er det, det handler om. Tag dig god tid. Hold nu kæft! Okay. We back at it again. What's up, gang? What's up, gang? Who's the gang? Like a man? Vi er oppe i den. Kom bare, vi er på den igen. Der er ikke noget, der kommer til at knock us down. Udover de der yeti testikler. Let's go, ladies and gentlemen. Let's go. Vi gør det her. Ja, tak. Mikrofon check. 1, 2, 3, 4, 25. Lad os gøre det. Jeg hopper ned her. Det er den hurtigste måde at gøre det på. Hop ned. Ja. Faktisk lækkert det der. Vi hopper ned i stedet for... Jeg ved faktisk... Det er en god måde, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er en god måde, men jeg gør det i hvert fald. Okay, så gælder det om at flyve ind i den her. Den puster til dig. Ja, helt sikkert. Åh, vi flyver rigtig lækkert der. Ja, vi er på her. Ja, vi er på. Ja, helt sikkert. Ja, vi er på. Ej, det er lækkert det der. Vi løber på handskerne. Ikke flæk mig. Ej, det er lækkert det her. Vi kommer så meget til at kvæle. Det fatter man ikke, hvor meget vi kvæler her. Ja, sukker knaller. Johnny kvæler. Og knaller. Holy fjams. The Whirly Gig X. Seriøst, den her bane, den behøver jo ikke noget extreme. Den er bare lort i forhånd. Det er Vestersbanen med vindmøllerne, ikke? Man ryger ud i den bane her, uanset om det er extreme eller ej. Så den er blevet endnu mere nederen, går jeg ud fra. For helvede. Som om den ikke var nederen nok i forvejen. Jeg har på fornemmelsen, guys and girls and gals og sidst kønnet lige kønnet. Hvis jeg kommer igennem den her, så tror jeg næsten, vi er i finalen. Fordi folk, de kommer til at toppes om, hvem der dør først i den her. Fordi den er hård. Den er rigtig hård. Hop over der. Ja, vi er videre. Lækkert. Ja, vi er rigtig godt kørende her. Det er sjældent set bedre, det vi laver her. Kom op her. Ja. Ja, vi har lige røvrendt lidt der. Og så er vi videre. Jeg hopper ind. Ja, nemlig videre. Vi er godt med her. Vi ligger sådan lige i midten af feltet. Men det er også fint. Det er fint. Vi skal bare ikke gå i panik. Vi har rimelig tid her. Ja. Okay, det her det ser ud til at være lidt nyt med de her hammer her. Helt sikkert. Men der er ikke rigtig noget, man kan ryge ud over med her. Kommer igennem der. 100% vi ikke tager i midten. Vi tager ikke midten. Midten, den dødssynd. Ej, prøv at se der, hvordan de bare bliver slappet ud i ingenting. Hvis man tager midten i den her bane, så vil man jo bare gerne blive eliminated. Det mener jeg. Der er ingen i sit rette sind, der tager midten. Prøv at se, hvordan det faktisk går her. Det går faktisk konge. Nej! Min hjerterytme er... Jeg blev holdt her, jeg blev griefet. Okay, helt sikkert, jeg blev griefet her. Det giver mening. Folk, de saltede over, jeg er lidt bedre end de er. Det giver mening, de saltede. Her, Johnny to the Jesus. Han er videre. Jeg tvivlede ikke på et tidspunkt. Altså, prøv at se her. Jeg blev skubbet ind i mål der, helt sikkert. Lidt lækker mobning der. Jeg blev skubbet ind i mål. Jeg kan lide det. De er saltede. Jeg kan lide det. De er saltede som en håndfuld peanuts, de her boys. Det er rigtig lækkert. Men der er faktisk ikke vanvittigt mange, der ryger ud her. Overhovedet. 30 er alligevel qualified. Jeg troede faktisk, at der var flere, der ville blive tævet af de vindmøller der, men... Det viser sig ikke rigtigt. Jeg tror kun, der er næsten alle qualifier af dem, der kunne qualify. Var det ikke 35? Jeg tror, det ender med at blive sådan 33-34. Ja, så det er faktisk ikke altså noget særligt. Overhovedet. Nej, det jeg var selvfølgelig med, så det var lidt noget særligt, men ikke sådan, der er ikke så mange, der blev eliminated særligt, ikke så. Men lad os lige prøve at holde tungen lige i munden her. Se, hvad det kan blive til her. Lad os se, hvad det kan, ikke? Kasper Drømme, hvad så der? Nej. Det kunne faktisk være fedt, hvis nu den her bane blev taget ud af playlisten, fordi jeg tror faktisk ikke, jeg har prøvet ikke at dø inden for det første sådan halv minut her. Det er fordi, vi er så mange, der går oven i hinanden, og så dør man. Jeg dør på sådan nogle underlige måder i den bane her. Det er lort. Hvad gør vi her? Ej, okay, der er sådan nogle beams, der kører rundt samtidig med på det sidste stykke. Okay, ulækkert.
det modsatte af sexet. Det er satme godt nok ulækkert, det der. Det er satme noget max klammer noget. Det gælder om, at vi skal være mere eller mindre for sig. Prøv at se, folk de prøver allerede at grief her. De er røvnederen. Jeg skal bare tage den stille og roligere. Jeg tager det bare i Johnny's tempo her. Prøv at se, det er faktisk rigtig lækkert der. Jeg har ikke travlt her. Spørgsmålet er faktisk, om jeg har lidt travlt, fordi jeg tror faktisk ikke, at man har altid i verden. På et tidspunkt, så begynder timeren jo, og så er du screwed, hvis ikke du... Åh! Oh! Okay, der skulle jeg godt nok have. Der er kun 22, der kan qualify. Hvad? Det er jo ikke ret mange. Okay, jeg har faktisk lidt travlt. Jeg troede, der var mange flere, der kunne qualify. Jeg har faktisk lidt travlt her, åbenbart. Hvad fanden, kun 22? Jeg troede, jeg havde vanvittig god tid. Det har jeg overhovedet ikke. Okay, så det er lidt sketchy her. Vi har faktisk lidt halvtravlt. Det troede jeg overhovedet ikke, vi havde. Vi er faktisk nødt til lige at løbe med ham her. Prøv den. Ja, lad os bare prøve den. Vi skal passe på den der beam. Det er faktisk ret sindssygt, der er en beam her. Og det er faktisk utroligt, hvordan vi bliver... Det er som om Gud lige holder en hånd over os der. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre, at vi ikke bliver knockoutet der. Men jeg er med her. Det er rigtig lækkert. Der er to, der er qualified. Der er ikke 10 foran mig. Er det? Der er ikke 10 foran mig. Det giver ikke en skid for. Der er ikke 10 foran mig. Det tror jeg ikke på. Der er ikke 10 foran mig. Hvordan kan vi Jeg har lige set den igennem i replay. Jeg bliver ikke ramt. Min fuser, de er ikke i nærheden af den beam der. Det er game designerne, der simpelthen gør det lidt ekstra hårdt for de hårde drenge som mig. De vil ikke have, at jeg vinder hver gang. Det er fair. Replayet viser klokkeklart, at det er en varp beslutning her. Vi er lige inde i replayet, og jeg rører den ikke med fuserne. Så det er lidt noget lort, jeg bliver røvrendt der, men jeg er vant til det efter den. This one. Okay, for reals. Mener du, det er ægte? For reals. Kan du mene det her? Altså, er du seriøs nu, bror mand? Hvad foregår der? Den her bane her, altså vi har været her før, det har været noget værd noget hver eneste gang. Det er okay, helt sikkert. Hvis vi ser, hvordan en champ han agerer i sit rette element, jamen, så lad os tage den. Det skal ikke være med den på. Lad os bare gøre det, altså helt sikkert, vi gør bare vores ting her. Kører, ja, lækkert. Kører, hvad sker der der? Okay, helt sikkert, ja. Vi er med her. Ej, hvor er det lækkert. Lillipatchen her, vi ligger faktisk rigtig lækkert her. Vi hopper videre her. Okay, det er lidt sketch herovre. Ej, det er faktisk godt. Jeg er med. Jeg er blandt de bedste i hele lobbyen her. Jeg er i hvert fald deroppe af. Jeg ved ikke, hvad fanden der foregår her. Jeg vil hoppe ud over. Jeg prøver fandme den her. Bare lige for at gøre det lidt svært for mig selv. Ej, hvor er det lækkert. Jeg er stadigvæk liv her. Jeg er ikke liv. Helt sikkert. Så er vi nede her. Tager lidt lillipatchen her. Kom op. Okay, vi bliver røvrendt her. Er de der bouncing testikler? Vi bliver totalt røvrendt. Jeg kan se qualified. Det flyver ned. Det var på 41 lige før. Nu er det på 39. Folk bliver limited fra en side af. Vi skal passe på 6-gyngen. Jeg hader, at man ikke kan se den. Man kan ikke se den der 6-gyngen over os. Det er noget rigtig lort der. Man kan ikke se, hvor den er, den der. Og jeg kan se skyggen. Og sygt, jeg kan se skyggen. Så nu kan jeg se skyggen, den er over mig. Og så hopper jeg. Det er faktisk rigtig lækkert, det der. Rigtig lækkert. Jeg styrer på det her. Folk er imponeret. Vi lillipad jumper ikke her. Vi skal bare være sikkerheden selv. Johnny to Jesus. Okay. Treetop, king of the jungle. When you hear me mumble, you know I want to stumble. Sygt. Så det er godkendt det her. Vi er ikke engang alle 30. Altså, den startede med at være over 40, der kunne qualify. Jeg tror, vi er nok på sådan 29 eller sådan noget. Det er helt godt at lave. 26. Okay. Jeg kan lide det. Jeg kan lide, hvad jeg ser her. Jeg kan faktisk rigtig meget lide det, jeg ser her. Det er rigtig død lækkert. Det er rigtig, rigtig lækkert. Så okay. Det er ligesom, når man graver noget op af en kirkegård, ikke også? Død lækkert. Lad os bare... Please, kom med en god band. Kom bare. Ja, god band. Ja, helt sikkert. Alt andet end den der. Ja, helt sikkert. Sidste gang vi var her, der var jeg i en top 2 situation. Det var mig og europamesteren i spillet. Og jeg kan huske dengang, jeg blev flikket. Der screwede spillet mig og flikkede mig ned af. Jeg ved ikke, jeg husker det, for vi har været her før i den her video. Og det var bullshit. Altså for sindssygt. Jeg ved ikke, hvad fanden. Men lad os, okay. Lad os give spillet en chance mere og sige, right, den her gang, der har spillet en chance for at gøre det rigtigt. Lad være med at flikke mig ned i ingenting den her gang, fordi det gjorde du sidste gang, og det var bullshit. Og jeg vil ikke finde mig i det en gang til. Let's go. Vi skal have fuld fokus her. Fuld fokus. Og vi grabber ham der. Ej, nu skal der faktisk være fokus. Lad os gøre det. Yeti-statistiklerne begynder at komme rullende her. Vi bliver ikke ramt af nogen af dem. Vi er rigtig godt med her. Dodger den der. Vi er rigtig godt kørende her. Vi ligger blandt de bedste her. Tør vi at løbe op top den her gang? Hvorfor ikke? Vi gør det bare. Hvorfor ikke? Vi skal lige passe på ikke at blive bunkerpolet ud her. Jeg hopper. Ja, helt sikkert. Åh, det er lækkert det her. Vi er rigtig godt med. Ja. Så dykker vi lige ned her for at blive
grebet af vinden. Det gik jeg helvede til. Skal vi løbe sidelæns her? Eller til siden hedder det. Ja, dansk sprog. Det er ikke altid, jeg mestrer det. Nu har spillet en chance for at bevise, at det ikke er rigged. Fordi jeg skal bare ikke flækkes ud over banen her. Så vil det være super fedt. Vi venter tålmodigt. Tålmodigt, vi bliver flækket. Vi har så meget tid her, Og big dicks, quick flicks, og nice flicks, og chicks, og det mand, alle sammen der. Alle dem, man nu kan nå nævne der. Så... Rigtig lækkert her. Der er kun 14. Nej, han når det ikke! Ej, hvor er det en nederen måde at ryge ud på. Vi er basically i en final her. Der var så mange boys, som blev flækket ind i en anden dimension her. Vi går fra 26 til... Hold nu ferie, det er en vaskeægte final det her. Det er en vaskeægte final. En vaskeægte final. Jeg tror, vi springer en hel bane over her. Det er dødlækkert. Det er det en situation, hvor... Det er rigtig seriøst. Det er rigtig seriøst, det her. Det er rigtig seriøst. Heks er Tourette... Heks er hvad for noget? Den har aldrig prøvet før. Den har ikke prøvet før. Er det en ny bane? Heks er Terrestrial. Så det er ligesom Heks er gone. Men... Men de spawner igen, eller hvad? Hvad fanden er det her? Spawner de igen? Så det er de der, tiles, der spawner igen. Er vi enige om det? Ej, det har jeg simpelthen ikke... Det har jeg simpelthen ikke... Altså, mentalt helbred til det her. Jeg ved, jeg blev trollet for sindssygt her. Så hvad? Ja, så, ja okay, og så gør de sådan der, så spawn... Ej, folk de begynder jo bare at løbe. Folk de er nogle svin. Ham der, han vil bokse mig ud. Det gør han faktisk allerede. Okay, jeg løber herover. Men de spawner igen. Er vi enige? De spawner igen. Men så kommer der sikkert et eller andet tidspunkt i spillet, hvor de spawner langsomt, eller ikke rigtig spawner, eller... Jeg kan blive skåret af her af flere spillere. Jeg løber ind i midten. Det tror jeg ikke er en god idé. Jeg skal ikke skære sig her. Jeg bliver bare ved med at løbe her. Han skærer mig af ham der. Han prøver i hvert fald. Han prøver at skære mig af. Jeg løber den anden vej. Åh, det er godt der. Jeg er alene herovre. Det er rigtig lækkert. Jeg er alene herovre. Ja. Jeg tror faktisk, jeg vender om her. Løber den anden vej. Ja. Jeg kan blive skåret af her, hvis de er nogle rigtige møgsvin. Det gør de. Ej, vi er alt for mange her. Vi er så latterligt mange her. Jeg redder den der. Det er så clutch spillet der. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre, at jeg spiller så clutch, men det gør jeg. Det er sjældent set så clutch, det han laver der. Hvordan er der kun to, der røg ud, mand? Hvordan kan der kun være to? Det er jo en vanvittig bane, det her. Okay, jeg løber mod en anden her. Det er noget rigtig lort der. Han prøver at skære mig af. Nej. Der kommer vægge ind nu. Der kommer vægge ind fra siden. Det ved jeg slet ikke, hvordan jeg skal håndtere mentalt. Jeg dør her. Og det var det fra Johnny Boy. This game, ikke også? Altså, this game. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det efterhånden. Kraftedme, det har mig jo fandme helt ud på randen til depressionen her. This game, hvad skal man gøre? Jeg tager midten. Du gør, rolig. Jeg er jo ikke death wish, vel? Altså, jeg tror, jeg har fået rigeligt i de her protolydseffekter. Hvis jeg løber midt, så kommer I til at høre flere protolyde. Det er 100. Okay. Diarrhea sound effects op i den her. Faktisk lækkert spillet der. Jeg ligger faktisk blandt de bedste her. Der er kun 4, der er qualified. Og der kommer jeg altså ind her. Som creme de la creme blandt de bedste. Johnny to Jesus. Så det kan godt være, at vi havde en minor setback der. Men vi er lynhurtigt tilbage. Jeg synes faktisk, du er sygt i den finale. Det er første gang, jeg prøver den der finale, by the way. Den var ny for mig. Jeg synes, det var vildt, hvordan at de ikke blev eliminated. Jeg synes virkelig, folk var gode til at holde sig inden. Altså, hvis vi skulle være på noget real shit lige. Lynhurtigt, serious. Real quick shit, okay? Jeg fatter ikke, hvorfor de ikke blev eliminated noget hurtigere. Jeg var ved at gå i panik en milliard gange. Og så kiggede jeg op, så var der 2 eliminated ud af 9. Og jeg var bare sådan, der havde jeg været ved at dø 12 gange. Jesus Christ. Okay. Okay, vi har godt nok nogen, der sutter alvorlige gorilladiller hernede, fordi at... Okay. 31 EDS. Der er ikke flere, der når at komme i mål her efter den første bane. Så vi bliver lige halveret her efter den første bane. Makes sense. Vil du være, giv mig en hoverboardbane, og så bare direkte ind i en final. Giv mig den hoverboardbane, direkte ind i en final. Giv mig treetop-banen. Johnny G, what treetop? Giv mig et eller andet. Giv mig noget med nogle rhinos. Giv mig noget med noget lilypad jump. Lilypad. Silly rap. Hvem er din dad? Der. Lily leapers. Det er det, jeg vil se, man. Lilypad jumping. Det er det, jeg vil se, man.
Kan man overhovedet ryge ud over i den her bane? Det tror jeg faktisk ikke rigtig, man kan. Måske først, der er til sidst ved målstregen. Ellers så handler det bare om at være god. Hurtig. Så her tror jeg faktisk, vi skal kigge lidt på, hvor mange der kan qualify. Fordi her der handler det faktisk lidt om tid, fordi det er svært at ryge ud over. Nå jo, til sidst. Okay, det sidste stykke. Det sidste stykke, det er alvorligt. Det er alvorligt syg. Hey, sig mig gang, havde de lavet det sidste stykke om? Havde de lavet det lige, i stedet for at lave de der skråjumpers? Havde de lavet det sidste stykke lettere? På grund af, at det er den her game mode måske. Ej, det kan da næsten ikke passe, kan det? Det så nemmere ud. Jeg er ret sikker på, det er den her bane, hvor der plejer at være skråjumpers til sidst. Skrå, sådan nogle bongo-lillipad ting. Ej, det var lort, det der. Ej, det er fandme uheldigt. Jeg var så godt med. Nu er jeg alt andet end godt med her. Det er stadig det sted, der trigger mig mest. Det sted her, herefter, hvor man skal sådan... Nej, det er ikke dem her. Dem her, de trigger mig ikke rigtigt. Det er egentlig nemt nok, der. Men det er det næste sted, de er lort. Nej, nej! Det må ikke ske! Nej, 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 det er helt gagag, det her. Nej, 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 hvad? Ej, jeg klarer ikke den her, tror jeg. Jeg er helt ude i hampen. Det er det her sted, jeg synes, der er lort. Det er det lort. Det er det lort. Det er det rigtig lort. Jeg mener, ja, det her, det er så lort. Prøv at se, hvor mange der bare døjer her. Alle de døjer bare med at komme op her. Fordi det er lort. Ej, jeg gør det. Ja, det er lækkert. Og så ind. Kom, please. Okay, hvad fanden gør vi her? Hvad tør vi? Hvad gør vi? Jeg hopper ned her. Det må være det nemmeste. Det må være det nemmeste at tage dem her. Det er fandme lækkert der. Jeg tager den sikre vej her. Det er så godt. Godt set, Johnny. Ja! Det er fandme lækkert der. Det er død lækkert der. Safety first. Det er ligesom trafikken. Jeg tror, der er mange, der kommer til at fuck op i den her. Det er en modbydelig bane. Lad os se det der, hvor man hopper op i den der. Bare for jernrystelse på jernrystelse. Det er et rigtig lortested. Der kan man virkelig blive stuck i lang tid. Det er som en vaskemaskine. Og der kommer ikke nogen stepbro hjælper derude. Du bliver ved med at sidde der, indtil du kraften med ruster op. 21 styks. Det er hvad det kan blive til. Det er hvad det kan blive til. 21 styks. Vi er nærmest allerede i finalen igen. Det er sindssygt det her. Det er the real shit. Det er baskeløjer det her. Det er fandme... Det er med at holde tungen lige i munden. Og ikke ind i nougastjernen i hvert fald. Puha. Vi skal bare... Kom så. En til banen, så er vi i finalen. Giv mig en god ban. En ban mere, så er det final. It's the final countdown. Det er Steve Nips. Det er Steven Nips. Okay, det kunne faktisk være fedt, hvis det ikke var den her bane. Det kunne faktisk være super fedt, hvis det ikke var den her bane. Den her bane, den... Sidst jeg spillede den i den her video, der nåede jeg 2% af banen. Og så blev jeg ramt af en Jupiter. Så fik jeg en planet i ansigtet, fordi det er fair åbenbart at blive ramt af en planet i ansigtet. Hvad er ens odds, hvis man får en planet i ansigtet? Prøv at google det. Man kan blive ramt af lynet, og så kan man blive ramt af Jupiter. Altså, hvad er oddsene? Jesus. Okay, tag den med ro, Johnny. Fordi at folk kommer til at fuck op. Du skal ikke... Det er ikke antal qualifiers, du skal kigge på. Du skal bare kigge på at komme igennem banen. Det er lige meget, du kommer sidst, fordi folk de kommer til at dø så meget i den bane her. Det er sådan helt åndssvagt, så meget folk kommer til at dø i den bane her. Ja, så bliver jeg skubbet. Jeg bliver skubbet. Af de andre spillere. Ja, og så bliver jeg... Fuck dem! Så nu... Næste bane. Lad os se, hvad det så er. Det er... Kan jeg få en break her, please? Jeg har brug for en pause. Jeg har brug for at slukke min PlayStation, gå ud, røre noget græs. Det kan jeg ikke engang, der ligger sne over det hele. Jeg kan ikke røre noget græs, der er sne over det hele. Hvad? Jeg har brug for en pause. Jeg har brug for en mental pause. Jeg har brug for et pusterum. Jeg har brug for alt andet end den her lortebane. Jeg skal ikke stoppe op og tænke over det. Jeg skal bare løbe den her gang. Jeg skal ikke stoppe op og tænke over det. Jeg skal bare løbe, og så går det. Jeg skal bare freaking gøre det. Just do it! Lad være med at stoppe op. Just do it! Nemlig Johnny, det er fandme det rigtige, du er ude i der. Det er fandme det rigtige, der hopper på dem her hver gang, ja. Hvis jeg kan. Okay, videre. Løber igennem laserne her. Ja, videre. Okay, det her de er lidt tricky, dem skal vi passe lidt på. Okay, ja. Ja, nemt. Fuck, nu kan jeg bare ikke mere. Det er vildt, altså, hvordan... Altså, Jesus Christ. Det er vildt, hvordan at spillet kan blive ved med at holde en spiller ned. De hater på mig, mand. Jeg har bare brug for nogle ordentlige flex den her gang, okay? Quick flex, big dicks. Og... Okay, kom bare. Ja, den er der. Den er der. Jeg har brug for at ligesom reset mentalt, kan jeg mærke. Jeg har brug for at reset.
spillet er modbydeligt over for mig. Modbydeligt, det er... Hvad fanden var det der? Grindede jeg lige på kanten der med et skateboard, eller hvad var det? Jeg er ikke engang sikker, men jeg er stadigvæk med. Jeg skal nys. Åh, oh, shit, jeg skal nys. Jeg skal... Jeg er med! Jeg er stadigvæk med. Jeg er ikke død endnu. Okay, 39 kvaller i den bane her. Spørgsmålet er, om der overhovedet er 39 i live, når vi er færdige med det her shit show her, fordi... You know what? Det er en rigtig lortebane, det her, det er det bare. Rigtig lortebane. Nu kommer den der beam, men jeg løber fandme fra den. Hvor er det sygt, jeg ligger nummer 2 her. Det var her, vi døde sidste gang, vi var her. Vi blev lige her. Hvorfor gjorde vi det? Nå, det var den der beam. Vi så replayet, hvordan den der beam overhovedet ikke ramte mig. Men så alligevel så... Jeg har snart ikke mere stemme tilbage. Hvad fanden er det her for et bunkepool af Fall Guys pækkeruder, der bare ikke kan finde ud af at flynte sig, mand? For kongen! Jeg har ikke mere stemme. Jeg stopper med at råbe. Jeg stopper med at lade frustrationerne altså, få det bedste ud af mig. Nu må du simpelthen stoppe. Jeg må bare gøre mit ting her. Ikke? Det er det sidste try. Jeg kan mærke, det sidste try, det her. Så gider jeg ikke mere. Hvem gider overhovedet vinde? Who even wants to win? Not me. Det er faktisk lækkert spillet der. Det er faktisk lækkert. Vi går højere her, for jeg er højere håndet. Ja. Dealer hænger lidt til højre. Det skal ikke roligt. Hænger til venstre. Lad os... Det er lækkert lavet. Pas på beamen her, Johnny. Det er vigtigt, du passer på. Den kommer bagfra nu, beamen. Den kommer bagfra for at penetrere dig. Det er bare lige mange... Det er bare falsk. Bare så er du informeret. Så er jeg lidt deprimeret. Fordi jeg spiller retarderet. Denne sang er improviseret. Jeg har lige blevet konfirmeret. Nej, det passer ikke. Det sidste passer ikke. Det er en fed luderløgn, det passer ikke. Lad os lige prøve at se, om vi kan gøre det her. Altså, den her, den har jo også røvrendt mig et hav af gangen. Jeg tør ikke tænke på, hvor mange gange jeg er blevet røvrendt af den her bane også. Så er der et eller andet, der hopper ind i mig. Så er der et eller andet, der hopper op i mig. Så er der et eller andet, der kravler ud af mig. En orm eller sådan et eller andet bindelpis, jeg har haft. Jamen, den her bane. Not a fan. Ja, så kender vi dem! Nej, det var faktisk lige nøjagtigt den her bane, jeg havde brug for. Efter det sidste shit show. Lige præcis. Ja, men det er så lækkert. At spillet lige... Jeg har brug for noget medgang nu. Jeg har brug for noget medgang, så jeg ikke modgang. Det er det modsatte. Medgang. Hvor tingene går med mig. De går min vej. Okay, let's go. Nu skal den være der. Nu skal den kraftedeme være der, Johnny. Lækkert. Og så skal jeg flikkes, og så skal jeg... Jeg er der, hvor jeg er ved at trække stikket. Måske skal jeg bare give op på den her. Tag min straf. Og sige, det var det. Jeg er ved at være der, hvor jeg ikke kan mere nu. Jeg bliver ved med at få de samme baner igen og igen. Den her er lige død på 47 gange i streg, cirka. Det må være en rekord. Og det er altid på de her goddamn flikker. Hvad skal vi sige? Det er det mit last try. Og så må jeg jo tage den straf, fordi jeg kan ikke magte mere nu. Jeg har prøvet hele dagen nu. Jeg har brugt 3 timer på at optage en video her. Jeg er bare blevet... Jeg tror, jeg har fået 17 depressioner i én video. Det er også en ny personrekord. Jeg har fået masser af depressioner per video, men... Det er det, tager rekorden på flest depressioner i én video. Så det er super fedt. Det er det mit sidste try. Sådan må det være. Åh, fedt, man kan rent faktisk få noget fart på at glide der. Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne. Åh, sejt. Man kan glide. Jeg vidste ikke, man sådan kunne glide så meget. Sejt. Okay. Så last try. Lad os se hvad du kan. Kasper Drømme, lad os se, hvad du kan. Jeg ved, jeg bliver fucked her. Jeg burde hoppe. Jeg burde bare hoppe, men jeg ved, jeg bliver fucked. Han... Aller sidste forsøg. Jeg vil ikke ud af det sne. Jeg gider ikke. Nu er det sidste forsøg. Nu er det alvorligt sidste forsøg. For nu har jeg ikke med en af mig. Jeg begynder at græde, næste gang jeg taber. Og den eneste måde, jeg kan skjule det på, det er at ligge i sneen. Så kan man ikke se mine tårer, fordi de fryser til is. Så tror jeg bare, der kommer sne ud af øjnene af mig. Det er min eneste mulighed. Ja, det er min aller sidste chance. Det er min sidste chance, det her. I pinky promise. Spider er. Det her, det er min legit sidste... Nu så gider... Jeg kan ikke mere. Jeg har brugt 3 timer at kvartere på den her video. Nu kan jeg ikke mere. Jeg har brugt hele min arbejdsdag på det her. Hvorfor var det også, at jeg skulle stille det her op for mig selv? Jeg vidste jo, jeg ikke ville få et win. Især der er det extreme mode. Ekstrem kulde, det er hvad det ender med. Nej, 6-køkken. Det er altid her, jeg fejler. Jeg fejler altid på 6-køkken. Jeg kommer aldrig videre herfra. Okay, men så gør vi sådan her. Ja, lækkert, ja. Okay, vi venter. Vi er tålmodige. Vi venter. Ja, lækkert. Hvor er det lækkert, Johnny. Godt set. Du tager den sikre vej, i stedet for det der andet pjat der. Ej, hvor er det sygt, vi rammer den der. Hopper ned. Ej, hvor er det sygt.
Jeg sværger, det er det mit sidste forsøg. I promise. Nej, hvor er vi bare nogle guder? Ej, okay, vi bliver ved her. Hold kæft, hvor er vi gode. Ej, nu er det sidste forsøg, det mener jeg. Fordi det her, det kan ikke gå galt. Hold kæft, en drømmestart her. Altså, prøv at se. Wow, de er langsomme, dem her. De sutter godt nok til den bane her. Det kunne være, det bare kun var den her bane, jeg skulle have. Og så var der win. Guaranteed. Det er det. Jeg sværger, det er det sidste forsøg. Hvis ikke det her er det sidste forsøg, så kaster jeg min PlayStation ud igennem min terrassedør. Og giver den en vasker i sneen, så den kort slutter. Kan du forstå det? Det her det er sidste forsøg. Nu er det sidste forsøg. Og hvis ikke det lykkes, så er det ud i sneen. Let's go. Lad os gøre det. Try hard mode activated. Johnny Teddy Jesus. 38 tilbage. Giv mig en hoverboard ban. Jeg griefer dem alle sammen. Går direkte videre. GG. Win. Victory. Let's go get him. Let's go get him. Let's go get him. Go get him. Hvad får vi her? Jeg sværger, jeg er lige død 27 gange i streg den bane her. Jeg sværger, jeg har lige fået den her bane 27 gange i streg. Jeg er død hver gang. Enten på de der boksehandsker, fordi der er alland, der griefer mig. Eller på de der flickers, fordi der er alland dude, der også griefer mig. Eller også griefer banen mig. Jeg løber rundt om boksehandskerne. Selvfølgelig det gør. Jeg løber rundt om boksehandskerne den her gang. Og så skal jeg bare have god... Er der nogen måde at omgå de der flickers på? Eller skal man flickes? Fordi de skruer mig godt nok hver eneste gang. Ved du hvad? Okay. Måske jeg bare skal vente. I stedet for at hoppe oven i alle de andre, så de slår mig ud. Så bare god. Der er god tid. Der er rigtig god tid. Tag det roligt, Johnny. Du skal nok klare det. Det her det er last try, ladies and gentlemen. Puh, her er min nips, de er allerede rock hard af det der sne der. Det kan jeg bare mærke. Let's go. Okay, here we go. Lækkert. Og vi er rigtig godt med her. Vi ligger i en top 5 situation. Johnny Jesus. Top 6 måske. Det skal jeg seriøst prøve det der igen, men man kan slide her. Det vidste jeg ikke, man kunne. Det er totalt bladet. Det kan man gøre med sådan der. Woo! Okay, det er ikke ret meget, man slider, men man slider det lidt. God fart på her. Faktisk, vi er videre. Vi er faktisk allerede ved at være ved banens ende. Nu skal vi bare ikke screws her. Vi skal bare ikke screws her. Vi bliver griefet igen. Ja, så må vi gøre det. Altså, næste gang, så er det den her, der ryger. Så er det... Jeg slukker det her pisse. Sluk det her lorte PlayStation. Sluk. Næste gang, så er det sværere. Nu slukker jeg lige skærmen her, fordi jeg gider ikke mere nu. Næste gang, så er det PlayStation, der ryger ud af vinduet. Jeg har ikke... Jeg plejer bare at være så god til det. Så var jeg ude i den pissne. Okay, det er måske lige koldt nok. Kom nu for helvede. Det er fucking koldt.